Rammer den her video 10 likes, så spiser jeg hundemad. Ej, hey friends, hvis det er mig, som kan med. Det er længe til, siden jeg lavede en video, og jeg tænker, jeg skal lave en vlog. Fordi de der arvideoer, dem synes jeg ikke, det går ikke rigtig mere. Så derfor skal vi lave en fidget spinner video. Ej, jeg fik bare lavet en video, hvor jeg viser alle mine fidget spinners. Fordi jeg har rimelig mange, og så tænker jeg, det er jo helt nye. Jeg tror ikke, jo, ja. Ej, det er jo det helt nye. Så jeg tænker, det gør jeg. Så lad os det bare. Nu viser jeg dem, okay? Til at starte ud med, så har vi den her regnbue-ting. Spinder rigtig smooth. Wow. Ja, den er fed. Ja. Bud til næste. Den næste fidget spinner, vi har her, det er sådan en her plastik spinner rigtig godt. Wow, switch for det hele. Det spinder rigtig godt. Købte svært, jeg skal ikke så meget sige til den. Det skal videre til den næste. Den tredje fidget spinner, vi har, det er simpelthen den her med dødningehoveder på. Købte i Danmark, men vi kan også lidt tricks med den. Switch for wow. Ej, der er heller ikke så meget at sige om den. Den er fed. Guld selvfølgelig. Guld er min yndlingsfarve. Så jeg har lyst til bare at komme ind til næste. Ej, få dem stadig ud. I må ikke dab. Det er cringe. Ja, det er 2016. Ikke dab. Cringe! Og for de her tre, som jeg tænker, jeg tager på samme tid. Fordi det er sådan det normale fetish, men jeg skal have den her. Sådan normalt, så har vi den her. Sådan også kun det normale. Også tricks. Og så har vi faktisk to af de samme her. Begge to købte samme butik. Get gadget. Ja, der er ikke så meget at sige. Bare standard fidget spinner. Og friends. Her har vi den sidste fidget spinner. Den ser sådan ud. Jeg tænker, den kunne se den sådan ud. Det er fordi, der er lys. Og det ved jeg godt, at I ikke kan se så godt lige nu. Så jeg tror lige, jeg slukker lyset. Så friends, jeg ved ikke, om I så godt kan se det. Men jeg ser den her. Det er lige sent, om jeg kan det. Man kan sætte den til alle mulige ting til at blinke. Det gør jeg sådan her, som er min favorit. Jeg ved ikke, om man kan se den. Men jeg har bestilt nogle nye fidget spinners. Og de nye fidget spinners er nogle, vi har bestilt fra en hjemmeside. Altså mig og min mor. Vi har bestilt de fidget spinners fra en hjemmeside, som vi ikke er helt sikre på, om FOP. Altså om det er en FOP hjemmeside. Og der har vi bestilt alle mulige customs og sådan noget. Så hvis de kommer, så bliver jeg rimelig glad, så laver en video med dem. Så husk at smide et like. Husk at like, subscribe, kommentere og alt det der, så ses vi bare i næste video. Hej. Og skriv lige i kommentaren, hvis vi har flere videoer, hvor jeg viser nogle ting. Skriv i kommentaren, hvad I vil have, jeg viser. Så ja, tak fordi du så med. Mange gange husk at like, subscribe, kommentere og alt det der, som sagt. Peace.